Goddag og velkommen. Jeg hedder Anders Høgh Nissen, og jeg skal vise jer nogle af de widgets, som DR har lavet. En widget er et lille program, der ligger på din computers skrivebord, som for eksempel kan vise dig klokken, eller aktiekurserne, eller aftalerne i din kalender, eller DR's nyheder, og det kan også afspille DR's netradiokanaler. Herovre til højre, der ligger den lille widgetbar. Det her, vi har genvejene til de widgets, vi har installeret på vores computer. I det her tilfælde er det DR's nyheder, og lige ovenover DR's netradiokanaler. Og lad os prøve at se lidt nærmere på dem. Hvis vi klikker på nyhedswidgeten, så åbner der sig et lille vindue med overskrifterne fra de nyeste nyheder på DR.dk. Man kan gå ind og klikke på den enkelte overskrift, og så åbner der sig et lille vindue, og man ser de første par linjer af den enkelte nyhed. Hvis man klikker på det lille læs mere link i bunden af nyheden, så kommer man så videre til et browservindue, som åbner sig på DR.dk/nyheder, hvor man kan læse. Klik på overskriften igen. Ude til venstre sidder der nogle små farvede klodser, som viser hvilken kategori nyheden hører til. Udland for eksempel, og den turkise længere nede er udland. Lad os prøve at se lidt nærmere på DR's netradio widget. Vi klikker på ikonet over i vores widgetbar og åbner netradio. Det lille netradio giver adgang til alle DR's netradiokanaler, og vi vælger dem ved at klikke på kanalvælgeren på widgeten. Sådan der, og så kan man simpelthen gå ind og vælge blandt de mange netradiokanaler, præcis når man gerne vil. Så man klikker til på det, og man lukker kanalvælgeren. Det var de to widgets, DR allerede har lavet, og som ligger klar til installation her på siden. Vi håber, at I vil bruge dem, og husk, at hvis du har problemer, så er der et video her på siden, som også viser dig, hvordan du installerer, og hvordan du kan indstille dine præferencer på widgets. Vi håber, I vil bruge dem.